har hjelm på, og det er jysk. Der er ikke noget, jeg kan sige. Jeg kan ikke se noget. Find ud af, hvad det er, I skal med. Der er sådan nogle huller. Det er godt, han har hjælp på ham der, så er han sikker. Så er han sikker. Hvor er det, du skal hen? Hvor skal jeg hen? Hvad er det, du skal? Du skal bare opad. Nej, jeg skal ind på McCluds. Det er Maklus, det er rimelig langt længere ned ad gaden. Men det er lukket, fordi så kan vi komme ind der. Du må ikke bruge metallet. Ej, det er snyde det der. Pas nu på, at du ikke falder ned. Okay, hvad er planen? Hvad går det ud på? Hvad går det her ud på? Så skal jeg nok gøre det. Vi klatrer. Jeg skal klatre. Okay, det er okay. Så hun bare en nice klatrer hende der. Hun er okay, super. Jeg kan bare ikke lide hende. Pas på, at du ikke falder ned, for guds skyld. Peter, hun har slået dig. Hun har slået dig med en meter, hende der. Så kom ned, stille og roligt. Ja. Hun er ikke så bange for højder som mig. Jeg skal sige konklusion. Polecaster. Hvad sagde hun? Pole dancer. Er hun pole dancer? Oh my god. Poledancer.dk. Ja, men jeg ved at poste. Jeg poster det, som jeg filmer det. Facebook. Hvad er dit navn? Jeg skal lige, hvad hedder du på Facebook? Anne Bæk Jensen. Anne Bæk Jensen. Anne Bæk Jensen med CH. Altså Jensen med CH, ikke? Nej. Big Jensen. Pæk Jensen.